Yo, what's up, guys? Jeg håber, I har fundet for en kød. Det smager godt, fordi nu skal vi spille noget World of Warcraft, hvor man lagt tak. Vi spiller World of Warcraft, det er rigtig dejligt. Jeg har ikke spillet det lang tid, så jeg glæder mig til at spille det igen. Og ja, jeg har ikke spillet det lang tid. Men det skal være en episode, og ja, jeg ved godt, at jeg er level 3. Og det er der en grund til. Lige så lukkede min computer bare ned. Det var ikke. Og så slukkede det hele. Og der var jeg i gang med film. Og der var jeg kommet level 3. Så jeg synes, det var virkelig tager den derfra. Men undskyld, fordi jeg magter ikke lave noget, fordi jeg tror simpelthen meget, den gems ikke den fil, jeg lavede der. Men ja. Jeg vil egentlig også tale med noget om. Der har været en dude på mine, hvad hedder det, jeg skal lige gøre noget her. Godt. Der har været en dude på min YouTube kanal og sagt, at jeg har taget hans intro. Og jeg vidste ikke, hvem han var. Jeg har ingen anelse. Han har aldrig været her før. Jeg ved godt, at han er Claw Design. Altså, jeg har aldrig nogensinde hørt om ham før. Aldrig. Og der siger han så, at det er, at jeg har taget hans intro, og jeg kopierer det, og det bliver bandet på YouTube. Og mig og mine venner har så brugt over 2 uger på den intro der. Så begynder han at få sine venner hen med, og begynder at skrive til mig. Og den er hype musik, hans det er stille rolig musik. Men mine venner vi lavede en ny intro. Så den skal jo bare poppes på, når det er. Vi mangler lige en detalje, det er lige når den skal slutte. Det har vi lidt svært med. Ellers så bliver det jo faktisk, den skal gøre der. Ellers så bliver det faktisk nemt nu, det, at vi kommer til at have den der. Fordi at jeg var faktisk lidt sur over, det var, at han kom og sagde, at jeg havde taget hans intro. Og jeg var faktisk i skole, det var, han sagde, at der var 1 like, 3 dislike. Og så begyndte alle mulige andre venner, eller hans venner, på det vand. Jeg kommer tilbage med et klip bagefter, jeg skal lige lukke min kat ind. Så er jeg tilbage. Ja, og nu gør min kat ikke mere. Det var da rigtig til men der var faktisk 1 like og 3 dislike på den, som jeg ikke ved hvorfor. Fordi at mit navn stod rigtigt der, og det var simpelthen fejl, fordi mine venner troede, at jeg havde Claw engang. Og det var en fejl, hvis det er derfor, de havde disliket den. Men vi har lavet en ny. Men altså, det er ikke lige det, jeg skal lige tage min sætning færdig. Men ja, der var 1 like og 3 dislikes, og da jeg kom hjem igen, var der så 1 like og 7 dislikes. Så enten så er det ja, eller så er det fordi, at han har fået sine venner over at dislike og begynder at reporte mig. Og jeg har fået masser af mails, at jeg er ved at blive bandet fra min YouTube kanal. Så jeg skyndte mig at slette den, og jeg var selvfølgelig ked af, at jeg faktisk skulle slette en video, eller faktisk bare en intro, som overhovedet jeg har brugt, jeg ved ikke hvor mange timer, eller ikke kun timer, men uger, på at lave, og så må mig venner til at komme i arbejde igen, så vi har lavet en ny. Jeg håber, vi bliver glade for, men som sagt, vi er ikke helt færdige med den endnu. Vi mangler stadigvæk nogen endnu, men det bliver vi så hurtigt færdigt med, fordi at den har ikke taget lige så lang tid. Der er ikke så mange detaljer på, som der er på den gamle, men den bliver lagt op bagefter jeg har lagt den her video op. Jeg skal lige have fikset mit redigeringsprogram, fordi lige nu så bugger det totalt med op. Den skriver ikke muligt sådan noget random. Det gider jeg ikke ligesom jeg vil nogle gange. Men jeg skal lige have anklaget det, så lige have hentet det igen. Så men
ja, vi var i gang med den her World Play, og jeg har faktisk filmet, som jeg også sagde, jeg har filmet en gang, men det buggede op, fordi min computer den slukkede bare ordentligt, ja, det var lidt irriterende. Men ja, vi kører ham her for level 3 til 100. Egentlig kun 1 til 100, men vi filmer ikke lige filmet dem der. Men ja, jeg håber fandme ikke I er sure over ham der kom ind, fordi at jeg tror han var en troll ham der. Fordi at jeg kan jo faktisk lige prøve at vise introen hvis det er, jeg lige kan, og det kan jeg faktisk ikke engang. Ej, det bliver svært. Men han står sådan noget mexicansk musik og sådan noget stille og roligt. Jeg har aldrig set ham før, aldrig. Aldrig i hele mit liv. Jeg har ikke hørt om, jeg har ikke set nogen se ham på en YouTube kanal. Men altså han sagde at jeg skulle slette den, fordi det var meget hans, men og hans det er gult, og mit det er rødt. Altså jeg var inde og se på den, og alle mine venner sagde at de ikke var de samme, og det faktisk var ham der burde blive reportet, fordi han trollede mig og sagde at jeg skulle slette den jo. Og men nu har vi slettet den, og altså jeg har gjort den skjult. Jeg kan ikke lige slette den, fordi jeg ikke har på min telefon. Det der. Men den er skjult eller privat. Så I kan ikke komme og se den mere. Hvis I synes at ham der bare var et fjols og var pisse irriterende og siger at den der ikke var hans intro, min den og jeg ikke har kopieret den, må I hvis I bare gør, så må jeg meget gerne skrive det, fordi at jeg skal seriøst bare finde på et eller andet, fordi jeg skal enten have en ny intro, altså som jeg også i gang med at lave, eller så skal jeg faktisk jo ligesom prøve at finde ud af, om jeg kan lave den om, men det er lidt for sent nu. Men ikke mere at snakke om det. Nu snakker vi om noget andet. Nu snakker vi om World of Warcraft. Jeg skulle lige også kigge på noget. Det var da meget dejligt, dem der, de sidder lige og farmer noget XP. Dejligt. Men ja, jeg kommer til at lave en Ali, hvad hedder det, Ali serie, og en, og hvad hedder det, en hård episode. Jeg er desværre ikke lige i gang med Ali endnu, fordi han skal være først være i 15, før vi begynder på den Ali. Fordi det er snart ferie, det er faktisk ferie om en uge for mig, så det er dejligt. Rigtig dejligt. Men ja, og så det var faktisk, jeg græd faktisk lidt, fordi vi har næsten brugt en måned på at lave den intro. Men ja, det er lidt irriterende. Så må det gå, men vi tager den her uden regering, den her video her, fordi det er også bare en fortælling, samtidig med at jeg laver en episode af min hårdt. Men det er det ikke engang min main, det er en anden en, som jeg også skal sådan have lavet lidt på, bare sådan for sjov. Jeg kan følge med, hvordan han leveler, men det er ikke sådan, det er ikke alle levels, men ham her spiller jeg ikke på offcane, fordi jeg tror, nu skal jeg faktisk lige fortælle noget, så ja, det må vi gøre i næste episode. Men ja guys, jeg håber I nyder den video her og snakken, så jeg håber at I ikke bare går ud med det samme, fordi det er så vigtig info, rigtig vigtig info. Og ja, vi ses. Hej hej.